Lad os lige kaste et blik på Socialdemokratiets vælgertilslutning. Det bliver diskuteret meget. Her har vi jeres vælgertilslutning fra valget og frem til i dag, og vi kan konstatere, at der er ikke nogen nyheder i den, at I er faldet fra 25% ved valget ned til omkring 20%, så hopper kurven lidt. Vi kunne godt have fundet en, der var endnu værre, tror jeg. Og så kan vi se her, hvor går vælgerne hen. Her er de 3 steder, hvor I mister flest vælgere. 46.000 er gået til Enhedslisten, 46.000 til Venstre og 53.000 til Dansk Folkeparti. Så bliver det gode spørgsmål, Anne Bang. Hvis vælgerne går mod højre, og det gør de jo. Der har ikke været en meningsmåling siden valget, der har givet rødt flertal. Hvis vælgerne går mod højre, hvorfor skal Socialdemokratiet så gå mod venstre? Fordi vi mener det. Fordi vi mener det. Jeg tror ikke på, at politik kun er reaktivt, at vi skal reagere på folkestrømninger og gøre det folkedybet nu, ud fra sådan en fin graf, kunne tænkes og måtte mene. Vi skal da sige det, vi mener, og jeg tror faktisk, at jo mere vi siger det, vi mener, jo flere mennesker vil også være enige med os. Fordi vi jo har den unikke mulighed at sidde herinde sammen med dig og få mulighed for at påvirke folk. Men er du